Sådan. Yes. Hvis vi lige skal kigge nærmere på den her translation, så begynder det med, at den begynder ved ribosomet hernede, som binder sig til startstedet, altså mRNA'et, og ved tripletten AUG. Og derefter så bevæger den sig så langs mRNA's dens nukleotider fra 5. til 3., som vi kan se her. Samtidig med, så ankommer tRNA's molekyler med deres aminosyre, som vi kan se her. Kun når først når det her kolon befinder sig inde i selve ribosomet, så sker der den her baseparring med tRNA, så bruger den så enzymerne som afgiver deres aminosyre, og så bliver det så til et polypeptid. Og så vil ribosomet så naturligt ankomme til en stopkode, altså UGA, UAG eller UAA, og så er translationen egentlig afsluttet, og alle de her mRNA-ribosomer, de skiller sig fra hinanden. Og tilbage har vi så et polypeptid, som ender med at blive til et protein. Det sker ikke som regel med det samme, da det oftest modificeres først, eller kombineres med et andet polypeptid. Men til sidst bliver det til et protein. Et protein, hvilket er vigtigt for kroppen at producere, fordi at det eksempelvis bliver til hemoglobin, som bruges til at transportere ilt rundt i kroppen. Det kan også blive til pigmentering, hud, hår, negle, som også er ting, som vi skal bruge. Det bliver også til enzymer, som er vigtige for at starte processer i kroppen. I det hele taget er det en meget vigtig faktor for, at mennesket kan fungere, at vi laver den her produktion af proteiner. Der kan også ske fejl i den her dannelse af proteiner, og det kalder vi for mutationer. Ofte skyldes de her mutationer påvirkninger af udefrakommende faktorer, f.eks. UV-stråling, radioaktiv stråling eller kemiske stoffer. Hvis vi kigger på f.eks. kaniner på figur 59, så er der 3 forskellige farver, alt efter hvilken allel der er dominerende i de forskellige genotyper. Så kan de simpelthen få hvid, sort eller brun pels, og det er en mutation. Det er så værd at overveje, om det så er godt eller skidt for kaniner at have en sort eller hvid pels. Og det er også lidt om translation og vigtigheden af den.